vej til klub her i Hvidovre. Okay, nu ved jeg, hvor du... Smukry everyday. Nogle drenge, der løber, og en, der cykler til klub. Smoke weed every day. Smukry everyday. Beer pop. Beer pop er det for at show i ej. Her er den nyheder. Går lige over her. Nu har det været. Nej. Nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Smoke weed every day. Beer pop away. Jeg går altså over her. Det var selv en swimmingpool, vi sidder i en have. Er den ikke sej? Ja. Nu er vi til klubben lige om lidt. Okay, jeg er lige glad, du filmer mig, for de ser nok... Annelund Ungdomshus. Ej.